It only found like this CD just lying in a locker. On the floor there? Yeah. And it's these files, man. I'm not comfortable with this. Pengeafpresning er ikke for amatører. Is this Osborne Cox? Yes. Give me the fucking CD! What's the money, dickwad? Who are you? George Clooney. Brad Pitt. Og John Malkovich i en dansk tv-premiere søndag 20.50. Filmen præsenteres i samarbejde med Findus. Spar brændstof, slukker motoren automatisk, når den holder i tomgang. Og starter igen, så snart du er klar til at køre. Hvor skønt. En bil, der er lige så glad for at spare på brændstoffet, som du er. Den nye Ford Focus med autostartstop. Hallo. Vil du tale billigt i mobil? Med Telmore får du 2 timers taletid, ubegrænset sms og mms, plus 200 megabyte data til kun 99 kroner per måned. Vil du tale lidt mere, kan du også få en 5-timers pakke for kun 149. Telmore, det er klar tale. Tilmeld dig nu på telmore.dk eller ring 70 70 22 22. Kiwi har 3.000 varer til discountpris, men det vil tage alt for lang tid at vise dem alle sammen. Så her kommer 3 af ugens stærkeste tilbud. Nye kartofler per halv kilo, kun 2,45. Neutral storvask, 7,9 kilo, kun 89 kroner. Og Royal Pilsner eller Classic per kasse, kun 59 kroner. Kiwi, discount på en ny måde. Få alle tiders blockbuster-tilbud med BT i morgen. Lej en favoritfilm og bland selv for op til 100 gram slik. For 0 kroner. Værdikuponen følger med, når du køber BT i morgen. Lige nu tilbyder 3 denne unikt designet HTC Incredible S med Android. Knivskarp skærm. Perfekt til spil, musik, video eller bare til at surfe på nettet. Men uden et godt netværk er den intet. Kom ned i din 3-butik, eller besøg 3.dk, hvor du kan lære alt om Android og opleve det bedste udvalg af smartphones. 3. Et netværk til forskel. Jørgen vil have omdøbt Nørrebrogade til Jørgen Brogade for at udødeliggøre sig selv. Kommunen siger nej, men måske folket er med ham. Hey, hvad siger I til at tjene en masse gratis chips? Og så få lov til at lave noget ulovligt samtidig? Ja. Kom her, Ole Jørgen. Støt Jørgens kamp for udødeliggørelse. Han er ikke sporkredsen med, hvad der opkaldes i hans navn, hvad enten det er en hamster, en saftpresser eller en fiskekutter. Gå straks ind på kaldetjørgen.dk. Du får noget for det. Stop nu med at drømme. Ja, få drømmen opfyldt hos Ikano Bank. Lån for eksempel 40.000 på ikanobank.dk, og i hele maj er der 0 kroner i oprettelsesgebyr. Ikano Bank gør det enkelt at låne til livet. Den kan jeg godt lide, fordi den har de der naturfarver. Sådan en miljøvenlig-agtig. Jeg synes, det er smart med nogle farver på telefoner, ikke kun sort og kun hvidt. Det her er den nye Samsung Galaxy Mini med blandt andet det nye swipe-tastatur. Og prisen, den passer til størrelsen, nemlig bare 70 kroner om måneden med valgfrit abonnement. Velkommen til Telenor.
Hvad har Mark Wahlberg og Arnold Schwarzenegger til fælles? We are rescue team. De er begge hårdt slående skuespillere. Et par svedige mænd. Og har...